Det var min, den der. Godt skudt. Du er irriterende. Du skyder dem alle sammen. Hvad var det? Hvad var det? Det var en rev. Var det rev? Er det sjovt selv? Den fik jeg. Pheasant! Hvad? Men den ligger der. Den ligger der. Jo, tak. Du mener ikke, du vil skyde samtidig med, at du bærer på den her? Nej, det kommer sgu ikke til at gå godt. Hvad? Det kommer sgu ikke til at gå godt. Det er lige så godt glemt. Ej, en fasan kan man lige have i baglommen.